Hvad skal vi have at spise? Det er far, der laver mad, skat. Far? Ja? Hvad skal vi have? Vokret med tigerrejer. Wow. Tigerrejer? Ja. Sejt. Ja, pas på, vokken er rygende varm. Mm, det dufter godt, skat. Ja. Er du sulten? Ja, mega. Hvad skal med det? Lige tjek den. Det er Jonas' polterapp. Jeg skal sende en mail rundt. Prøv lige at tjekke, om jeg får det hele med. Nu? Ja, bare lige se, hvad du synes. Kan vi ikke køre det efter, vi har spist? Ej, det tager 2 minutter. Altså, jeg skal sende den til gutterne i aften. Far, det er nok. Er det stærkt? Nej, overhovedet ikke. 22:30. Stripper. Escortpige. Ja, det bliver nok en stripper. Jeg talte med en det. Jeg kan ikke huske, hvad hun hedder. Du talte simpelthen med en stripper. Hvad er det for noget? Stripper? Strips? Det er bare en, det er striber. Altså, striber på en trøje, som du har der. Det er helt normalt. Mm. Ja, vi tager det senere. Nej, vi tager not taking it senere. What is this? Helt ærligt. Det er altså very normal at have en strip. En lady, who takes off her clothes, er der polterappen. Hvorfor taler I engelsk? Så skal jeg spise din lille tigerrejer, ikke også? A lady, it's not a lady, it's a prostitute. Det er, hvad det er. Åh, come on. Det er altså stærkt. Are you all going to fuck her at the same time? Eller hvad er det, I tænker at gøre? Kan jeg ikke godt rejse mig? Nej. Skat, det er det eneste tidspunkt på dagen, hvor vi alle sammen er sammen, ikke også? Nu spiser vi lige, ikke? Why don't you let me be the one who strips? Ej, mor, det er du for gammel til.